Hej og velkommen til. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan I overflytter jeres e-mails fra jeres gamle mailserver og over til jeres nye mailserver her hos Advice. Husk, at vi hos Advice Media ikke bare er specialister i hjemmesider. Vi er også eksperter i online marketing, og vi kan hjælpe jer med mere eller mindre alt, hvad I nogensinde får behov for i jeres online markedsføring. Så ring til os på telefon 93 20 50 20, hvis I vil høre nærmere. Når vi skal overflytte jeres e-mails, så er det første, vi overhovedet skal gøre, det er, at vi skal oprette jeres eksisterende mailkonto inde i Thunderbird. Vi tager selvfølgelig udgangspunkt i, at I allerede har installeret Thunderbird, og ellers kan I følge guiden til det, der ligger lidt længere op. Så går vi ind under en ny meddelelse, ned og vælger eksisterende mailkonto, klikker på det. Så taster vi vores e-mail ind. Vi har oprettet en e-mail, der hedder test@advice.dk i dagens anledning. Og så jeres adgangskode. Den kan I få fra jeres tidligere udbyder, hvis I ikke lige kan huske den. Så trykker vi manuel konfiguration, og så indtaster vi vores oplysninger til vores server. Den indgående, den hedder i det her tilfælde imap.gigahost.dk, og vores udgående server, den hedder smtp@gigahost.dk. I jeres tilfælde kan det også være, at den bare hedder mail.jeres-domænenavn.dk. Det svinger lidt. Vi afprøver vores konfiguration. Det ser fint ud. Der kommer de rigtige port på det hele. Og så trykker vi opret konto. Og vi kan se, at herude i venstre side, hvor jeg har mine mails liggende, jamen der er den allerede blevet sat ind til test@advice.dk. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal oprette en midlertidig e-mailadresse, som jeg har fået fra os af, og der følger vi samme procedure. Den hedder midlertidig.advice@advice.dk. Og for jeres firma, der er det selvfølgelig bare midlertidig.jeres firmanavn@advice.dk. I indtaster den kode, som I har modtaget fra os i mailen, sammen med jeres midlertidige e-mailadresse. Og manuel konfiguration igen. Her indtaster I indgående og udgående server, som vi også har sendt til jer. Sådan. Her der er det selvfølgelig bare Gigahost igen. Man kan også vælge POP3, hvis det er, man kører med POP3 på sin eksisterende løsning. Vi sender dem altid ud med IMAP, da man på den måde gemmer sine oplysninger, både lokalt på computeren, men også ude på serveren, hvor POP3 den gemmer dem kun på computeren. Så på den her måde, der kan man tilgå den for flere enheder, og det er selvfølgelig at foretrække. Vi har afprøvet konfigurationen og trykker opret konto. Og der kan vi se, at den popper op ude i venstre siden her under test. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal flytte jeres e-mails over. Og vi starter med lige at hente alle mailsene ned. Både på vores egen e-mail, samt den midlertidige, hvor der selvfølgelig ikke bør ligge noget. Så går vi op i vores testmail. Og så skal vi simpelthen have kopieret de her e-mails over til vores midlertidige. Det gør vi ved at højreklikke på den. Har man eksempelvis 100 mails liggende her, så er det meget tidskrævende at gøre det her hver gang. Så der kan man simpelthen bare trykke Ctrl+A og så markere den alle. Så vælger vi kopier til. Vælger vores midlertidige. Så vælger vi den mappe, den skal ligge i. Det er den, der hedder indbakke. Og så kan vi se nede under, at nu ligger der 2. Og så har vi simpelthen fået kopieret vores e-mail over. Så svært er det ikke at kopiere sine mails fra en server til en anden. Husk igen, at vi hos Advice Media er specialister i online marketing, og I kan altid ringe til os på 93 20 50 20, hvis I gerne vil høre mere. Ha' en rigtig god dag. Hej.